Du starter med at slukke telefonen, og derefter fjerner du de 2 pentalobe skruer i bunden med den pentalobe skruetrækker. For at afmontere bagcoveret, skubber du let op på det og løfter det af. Derefter fjerner du simskuffen. Brug Philips skruetrækkeren til at fjerne de 2 skruer, der holder batteristikket fast, og vær forsigtig, at den lille antenneklips ikke bliver væk. Derefter bruger du en negl eller et åbningsværktøj til forsigtigt at løfte batteristikket op. Træk i batteriflappen til batteriet løsner sig. Det kan være nødvendigt at indsætte åbningsværktøj mellem rammen og batteriet. Derefter fjerner du de 2 skruer, som holder dækslet til dockstikket fast, og fjerner det. Brug derefter et åbningsværktøj eller en negl til at afkoble dock-connectoren. Derefter afmonterer du det lille antennestik ved batterikonnektoren og fører det forsigtigt ud. Du kan eventuelt bruge den pentalobe skruetrækker til at fjerne flathead-skruen, der sidder ved batterikonnektoren. Ellers kan du bruge et åbningsværktøj eller en skalpel. Derefter fjerner du de øvrige skruer, som holder logic-boardet fast med Philips skruetrækker. Når du har fjernet skruerne, som holder dækslet fast, løfter du forsigtigt op i det og løfter det af. Fjern skruen, der holder Wi-Fi-antennen fast, og løft Wi-Fi-antennen op. Under den sidder der en flathead-skrue mere, som kan være lidt svært for. Brug eventuelt åbningsværktøj eller en skalpel til at løsne skruen. Når det er gjort, bruger du en negl eller et åbningsværktøj til at afkoble kameraet og løfter kameraet ud af telefonen. Brug derefter et åbningsværktøj eller en negl til at afkoble de forskellige flexkabler og Wi-Fi-antennestikket. Under et lille stykke tape sidder der den sidste skrue, som holder logic-boardet fast. Vær forsigtig, at det lille guldklips, som sidder mellem skruen og logic-boardet, ikke bliver væk. Løft forsigtigt logic-boardet ud af telefonen, og vær ekstra forsigtig, at flexkablerne ikke sidder fast. Fjern de 2 skruer, som holder højttaleren fast, og vær forsigtig, at det lille stykke plastik ikke bliver væk. Før en skalpel eller et åbningsværktøj ind under vibratoren og løft den ud. Brug Philips skruetrækkeren til at fjerne de 4 skruer i hjørnerne på rammen. Bemærk, at skruen øverst til venstre er dækket af et lille stykke tape. De sidste 6 skruer, som holder rammen fast, behøver kun blive løsnet ca. 2,5 omgang. Når skruerne i rammen er løsnet, fører du et åbningsværktøj eller en skalpel ind mellem glasset og rammen i bunden. Løft forsigtigt i glasset, indtil du kan trække det op. Når du løfter fronten af, skal du være forsigtig, at digitizer over LCD-kablet ikke sidder fast. Brug en skalpel til at fjerne home-knappen fra det gamle glas. Husk at kontrollere, at der ikke sidder glasskår på rammen, inden du sætter det nye glas på. Sæt home-knappen fast på den nye front.
Vær opmærksom på, om der sidder et højttalergitter på den nye front. Hvis ikke der gør det, skal du flytte det gamle over. Derefter fjerner du beskyttelsesfilmen fra bagsiden af den nye front. Når du sætter den nye front på, skal du være forsigtig, at LCD og digitizer-kabler ikke kommer i klemme og kommer hele vejen igennem. Du kan se, at det sidder rigtigt, hvis begge kabler er lige lange på den anden side. Læg forsigtigt den nye front fast. Sørg for, at rammen sidder på ydersiden af spændeskiverne. Når det er jord, spænder du de 6 skruer med spændeskiverne og sætter de 4 hjørneskruer i. Når du monterer højttaleren igen, skal du være forsigtig, at de 4 antenneklips kommer korrekt ned under rammen. Ellers risikerer du, at de senere knækker, og du kan få antenneproblemer. Når du sætter Logic-bordet tilbage i telefonen, skal du være forsigtig, at den lille guldpind sidder korrekt. Den skal sidde mellem Logic-bordet og skruen. Og når du fører Logic-bordet tilbage i telefonen, skal du være meget forsigtig, at flexkablerne ikke kommer i klemme. Hold Logic-bordet fast, mens du tilslutter Wi-Fi-antennen og flexkablerne igen. Når du sætter batteriet på plads igen, skal du være forsigtig, at den lille antenneklips sidder mellem battericonnectoren og Logic-bordet.
Læg bagcoveret på igen og tryk det ned og sæt skruen i. Hvis telefonen har under 5% strøm, når du slukker den, kan du ikke tænde den igen, før du har sat strøm til. Hvis du har spørgsmål til reparationen, må du meget gerne lægge en kommentar, og ellers kan du sende en e-mail på kontakt@iMania.dk. Vi kan selvfølgelig også udføre reparationen for dig.